det? Hvad? Nikolaj, du bliver nødt til at tage en tur til, fordi så lægger den ikke så meget. Jeg ramte. Så er der ikke så god er den. Der står bare en mørk på en. Hold kæft, det er en idiot. Jana, lad være med at gå ind i træet! Fint nok, det gør jeg igen. Idiot. Janus! Så tager han fat af med træet igen. Dumt så med det. Nej, han kører ikke ind i træet. Jo, han tog lige kanten. Nej. Nå jo. Han er god til at klippe træer. Han er god til at fælde træer. Ligesom da vi tog den rette graven og fjernede den. Ja, det gør den. Gør det? Ja.